Pink, gul, pink, pink, gul, pink. Spidsagtigt der. Jeg falder Bob. Nå, Snoopy. Hvor var du? Ja. Hos en Anne. En anden? Hvem er den anden? Prøv at kigge. Dum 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 dum. Dum dum. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Klart. Er du sur? Ja. Men ikke på dig. Okay. Kommer lige om lidt. Nej, det er det. Hvem er din høretelefoner? Jo. Nej. Ringer ellers. Her kommer juler. Du får mig aldrig af mig. Jeg har lige med dem fast. Hey, du er ikke sjovt. Lige på dig. Au. Nej. Okay, seriøst, nej. Jeg mener det. Seriøst, man er du sindssyg. Ja, faktisk. Nej, jeg mener det. Nej. Du har det vist lige nok. Her er den her. Ej, det er svært. Snoopy. Du skal forblive med mig. Okay, selvom du er psykopat. Men. Nu. Okay. Nå, skal vi gå i gang, smukke dreng? Du er sindssyg, Manner! Alt det samme, man var sindssyg død, Manner! Jeg bider dig i øret! Skabstølle, bider dig i øret, Manner! Tag den! Tag den! Du er jo sindssyg. Ja. Alone again. Alone again. Hvad så? Snæv mig nu, snakker. I Jørgensen. Det er bare så dejligt hver gang. Det er ligesom når jeg børster tænder. Var det godt nok? Det kan du binde på din frække frikadelle. Jeg har hår på min næse. Vi ses en anden gang.